Denne server er sponsoreret af Fanix Hosting. FanixHosting.net. God dag og rigtig velkommen til endnu et en Chilltech episode. Vi render lidt rundt her, smider lidt dirt, drop the dirt. Jeg kan ikke engang se det mere. Ja, jeg er sådan flottet rundt her, nu er jeg ikke optager, så flyver jeg bare rundt og holder med maskinen, og det kører ordentligt. Og atomreaktorerne herinde kører ordentligt, og det ser meget godt ud. De ved at være lidt depleted, de der stænger, men de holder i hvert fald et par timer endnu, så det går nok. Men jeg tænkte på, at jeg synes øen ser kedelig ud, nu vi har fjernet alle træerne, så jeg tænkte faktisk på at plante nogle træer. Sådan rundt om, også for at så bliver min base lidt mere gemt, så jeg tænkte på, hvad for nogle træer skal vi plante? Nej, jeg har sat en kiste her til, forresten bare for, lige, for at have den, du ved. Det ser det pæne ud. Er det her, der er? Er det her, der er? Der er masser af dejlig luft. Jeg ved, at man skulle sætte fakle her, egentlig. Sådan. Så ser kisterne også noget mere oplyst ud. Men jamen, jeg synes, vi skulle tage og sætte nogle træer rundt omkring her, og jeg ved ikke... Jeg har selvfølgelig ikke noget bone med, fordi der er jo ikke nogen skeletter, og jeg kan faktisk ikke ændre på det lige nu, fordi at serveren kører som peaceful. Og for at ændre det, så skal jeg stoppe optagelsen og gå ind i min server config file og begynde at rode det, så jeg tror bare, vi planter dem uden bone med. Nej, jeg har sgu ikke noget liggende. Jo, det må vi skaffe senere. Sapling. Skal vi tage jungletræ også? Skal vi bare lave alle mulige random? Vent lidt, er der egentlig ikke noget, der hedder en terraformer? Kommer jeg lige i tanke om en terraformer? Hvad fanden er det nu? Skal jeg lige nyse 2 sekunder? Så bare savlet over det hele. Terror. Er der noget, der hedder en terraformer? Oh shit, den ser egentlig... hvad er det her for noget? TFBP. Okay. Så må vi nok hellere lave sådan en. Det er circuit, så lidt advanced circuit. Jeg mener, jeg har begge dele. Jeg har et advanced circuit her. Nej, ikke kælderen, der har jeg stacks. Og er der stacks af det her? Hvilket minder mig om, jeg rent faktisk på et eller andet tidspunkt skal sætte min maskiner til at lave flere af dem. Det var kablet, hvad der i, og det var... Var det ikke sådan, og sådan noget redstone? Det er fordi, jeg har lavet kabler herinde. Jeg skulle bruge en masse kabler på et tidspunkt. Det vi lavede... Det derovre, da vi kompaktede vores advanced plating, eller hvad fanden jeg vil nu kalde det, maskinen derovre, så havde vi lidt rest tilbage. Hvor fuck, det er så irriterende, at den kører den ned i, måske ikke den, der skal her i min inventory. Som her, var det ikke... Nej, okay, det var sådan her. Det ser spændende ud. Jeg har også en masse UU matter, som har kørt i min maskinhed, jeg har lige slukket den. Eller det troede jeg, jeg havde. Nu er den slukket. Og så er den bare stået og lavet juju-matter, mens jeg ikke har været inde på serveren, og det er jo sådan set også fedt nok. Sådan. Det skal vi bruge til at lave radio more til vores quantum suit. Men det vi skal til nu, det er først og fremmest, skal jeg lige rydde op i det her crap. Jeg gider ikke have det her lort liggende inde i mit arbejdsbord. Det er ikke det, jeg har det til, og så lægger vi de her depleted uranceller heroppe i. Det går nok lige indtil videre. Så, du rydder rundt i min inventory hele tiden, hvad fanden? Der var den. Godt så. Småkage. Så skal vi lave en advanced machine block. Og det er carbon. Det glemte jeg lige. Det er carbon crap der. 4, 5, 6, 7, 8. Så skal vi bruge noget carbon plating og noget alloy plating. Og vi havde 2. Det er lige nøjagtigt nok. Og så 2 alloy. Var det ikke sådan her, eller er det lige meget, hvilken vej det var? Det var lige meget godt. Jeg ved ikke, måske man lige skulle til at sætte den til at masserere noget mere kul, bare så man er sikker på at have noget. Og så får den lige nogle overclocker. Work, Benji, work. Så det er også godt, vi har reaktorerne kørende derovre, så vi får noget mere strøm til de her maskiner, der bare æder, jeg ved ikke hvor meget. Når vi har lavet en advanced machine block nu, den putter vi derind. Hvad mangler vi så mere? Så mangler vi jord og glowstone. Det var da egentlig simpelt nok. Jeg troede faktisk, det ville være dyre. Terraformer. Okay, er det noget med, at den er sådan rimelig vanskelig? Fordi at...
Jeg ved ikke lige, hvordan fanden man bruger den. Så det er lidt noget ged. Men jeg kan lige hurtigt stoppe optagelsen, og så finde ud af, hvordan den bruger, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Ude der igen, så er de været inde og tjekke, fordi at jeg spørger ikke bare folk, hvordan fanden de laver det. Jeg går ind og tjekker, hvordan andre har lavet den. Og jeg ved det godt, man skal bruge noget, der hedder et blueprint. Hvis man skal lave det med meget skov og sådan noget, skal man have et cultivation blueprint. Og det er sådan en her. Og det var circuit, electric circuit og redstone. Og så gør man det, at man tager nogle seeds og putter rundt om den, og så whoop-ti-whoop, swish-woof, så har man en cultivation blueprint til en terraformer. Og så skal vi faktisk også have nogle kabler, fordi den skal bruge noget strøm. Det skal faktisk bruge meget strøm, men det gør ikke noget. Så gør vi det, at vi putter det her herinde i. Hvorfor er min redstone her? Der var den. Den der. Sådan der. Og så gør vi sådan, og så kan vi have nogle seeds. Har jeg ikke nogle seeds? Jeg har kun to, så må vi lige kondense et par stykker. Ej, det er måske også lige seeds nok. Så giver vi lige lidt stykker af vejen herinde, og så tager vi den her og laver et cultivation blueprint. Det der TFBP, det står for Terraform Blueprint. Sådan, så har vi sådan set alt, hvad vi skal bruge. Så skal vi bare finde sted til den her maskine, så den kan begynde at lave smukhed alle vejene. Jeg ved ikke lige, hvad rækkevidden på den her er. Så jeg tænkte, jeg bare ville sådan smække den ned, måske. Det kunne faktisk være fedt at bruge. Er der ikke noget, der hedder teleport? Der er nemlig ikke noget, der hedder power teleport pipes, hvad angår de her rigtige rør. De her glass fab cables. Så det vi skal, det er, at vi skal have fundet en eller anden sted, hvor vi lige kan nakke noget strøm fra. Det kommer til at være en del. Så jeg tænker på, om vi ikke bare skulle trække et kabel op her midt i det hele, totalt kikset og sådan noget. Og der var lige hovedlinjen her. Vi trækker lige et kabel op. Det er lidt noget ged, fordi den kan ikke lave noget her, hvor jeg laver alt det her kabellort her, så jeg skal nok lige prøve at begrænse mine kabler lidt. Hvor filen? Jeg har en idé, vi gør sgu noget andet. I stedet for at skulle trække det kabel op her, så gør vi det. At vi går herind og napper det kabel, der går på her. Og så kører vi det op i stedet for. Op igennem loftet. Kidding? Sådan. Så har den det blueprint i sig, og så skal jeg sådan set bare connecte noget strøm til. Og så skulle den eddermame gerne gå i gang med at gå fuldstændig amok. Så burde den køre. Så er det bare spændende at se, om der sker noget deroppe. Om der kommer nogle små ting og sager. Der kommer en sapling der. Ja, lidt græs og det der. Og lidt græs derovre også. Man kan ikke komme ind i den, det er lidt ærgerligt. Men sådan er det jo. Så skal den bare have lov til at stå her. Der kommer mere græs. Fuck, den laver meget græs. Ja, så skal den bare have lov til at stå der. Som lige så meget strøm tager den ind i. Okay, den tager en lille smule. Eller den tager faktisk forholdsvis meget, fordi vores massefabrikater kører ikke. Så den tager stort set lige så meget, som massefabrikater gør. Men det er også okay. Så længe bare laver området her lige så smukt og fint som tænker sig jeg, ikke? Så må vi bare håbe, at den er til at fjerne igen sådan forholdsvis nemt, så jeg ikke skal lave en ny hver gang jeg skal rykke. Fordi så det er en helvede for mig at skulle lave en ny terraformer hver gang. Man kan vist også gøre noget andet. Man kan vist også lave noget, der hedder vandceller og alt sådan noget mere advanced crap. Lige prøve at lave et par stykker. Jeg har ikke lige, det har jeg så ikke lige undersøgt endnu, men det er sådan et lille gæt. Vi gætter lidt, ikke? Det kan vi godt lide. Så kan man gøre sådan her, hvis man så tager sådan noget. Hvad skal jeg så? Flatification. Så flader den bare ting ud, åbenbart. Hvad så, hvis vi putter diamant rundt om? Okay, der sker ikke noget. Hvad så med sten? Nej, det har jeg ikke nok af til lige at teste. Hvad kunne vi putte rundt om? Hvad med et saplings? Skal vi vide, den så laver og går i fuldstændig skovmode? Nej, det kan den ikke. Jeg havde rettet det med jorden.
Hvad fanden kan man... Jeg mener, hvis man putter vand rundt om, eller spande med vand rundt om, så kan den også lave et eller andet. Eller en snebold. Nej, jeg havde ikke noget is. Jeg havde noget is her, men jeg har også noget sne. Nå, kan det lige kondense noget mere sne. Jeg ved ikke, om det er sne. Vi kan lige prøve, om det er sne, der gør det. 4. LOL, vi kan lave det om til en... Vi kan faktisk lave en kerne, der gør, at det bliver sådan sne. Sådan bare lave det hele om til sådan sne. Det var sgu da meget fedt. Hvad kan vi mere putte rundt om, tænker jeg? Hvad med nogle sugarcane? Kan man putte det rundt om? Kan man bede om at lave sugarcane skov? Nej, det kan man ikke. Den her, den er faktisk meget god at have. Den ligger vi sgu heroppe i. Hvis vi nu gerne vil have instant ørken, eller ikke ørken, sludder. Oh, by the way, ørken, hvis man nu putter sand rundt om. Men tror du, så bliver det til en ørken? Ja, for helvede, desertification, that's fucking amazing. Så vi er en ørken en, og vi har en anden. Det, jeg tror faktisk, den laver biome om ikke andet. Men jeg kan godt se, at den er begyndt at lave en del græs, og... Oh, der kom pumpkin! Yes, hvor er dit fjæs henne? Oh, yes, look at that face. Fuck, hvor nice. Så kører den bare for evigt og laver bare alle mulige forskellige saplings. Oh, der kommer nogle flere saplings. Det er sgu da fedt. Det ser ud som om rækkevidden, den er sådan forholdsvis begrænset, desværre. Det kunne også være fedt, hvis det bare bredt sig over hele øen, men så får man bare lave... Fuck, her er der sgu da også. Alle de her blomster og sapling. Wow. Og mushroom. Okay, hvor langt rækker den maskine der lige? Den rækker kraftedeme langt. Det var da utroligt. Det er sgu da meget godt. Så kan vi, når vi er fjernet, den er færdig, så laver vi lige nogle flere. Vi laver sgu lige nogle flere af dem der. Jeg går ind og henter nogle flere kredsløb, så vi kan lave nogle flere terraformer. Eller ikke flere terraformer, vi kan lave nogle flere blueprints. Åh, det er faktisk ikke så godt, jeg ved at løbe tør. Jeg kalder det at løbe tør, men jeg ved at løbe tør. Jeg ved at løbe tør, jeg har kun 50 stacks. Kan jeg vide, om man skulle putte noget mere i den maskine her? Måske bede den lave lidt mere? Har jeg noget til at starte den igen? Nej, der. Jo, jeg har lidt her. Så er der kraftet med lige gang i maskineriet hernede, så, fordi så kan den stå og lave alt muligt lækkert guf til mig. Den skal jeg ikke bruge. Den der skal jeg bruge. Mangler du kabler? Tænker jeg nok, så går vi lige op og henter nogle kabler fra vores kabelmaskine. Hold så det ud. Få krølle. Strøm har vi nok af. Kabler. Så er det i hvert fald kabel nok, så laver vi lige sgu lige noget mere af alle de materialer, vi skal bruge her. Sådan. Brug noget redstone, det var vist også lige meget nok. Så skal vi lave noget lapis. Det er dyrt, mand. Give me more. Tak. Det er rigtigt, det er rigtigt. Så skal vi lave noget glowstone. Det bliver nok det dyreste af det hele. Ja, okay, nej. Så laves det sugelige og redstone og hele lortet. Så burde den kunne køre i et godt stykke tid i hvert fald. Så tænder vi den der, vi tænder den her, vi tænder den her, vi tænder den her. Og der er også urklokker i den. Og vi mangler jern, det er det, den mangler for at køre. For satan. Så er vi lige de gamle maskiner i gang igen. De har ikke kørt længe. De trænger til det.
Vi har alting hen, vi har jernlæb til Sule, yes. Så vi kan få lavet nogle flere kredsløb. Jeg bruger åbenbart ret mange af dem, så det er meget godt at have lidt ekstra. Burde egentlig lave lidt mere redstone, bare en lille smule mere. Jeg er stadig bag. Så, det var så også godt nok. Godt ved det ser ud som om det tager sådan lidt tid at lave, men hvis jeg skulle stå og crafte de her ting i de her mængder, så ville jeg aldrig nogensinde blive færdig, altså så ville jeg kunne bruge resten af mit liv på det. Nu skulle der ja, der kommer electric circuits! Yes! Godt så, så kan det stå og køre hernede og lave bunkevis af ting til pappa. Det er lækkert, tak for det maskine. Og så er det bare tid til at komme op af. Hvordan ser det ud heroppe? Hold det kæft. Der kommer også svampe og alt muligt. Ej, hvor er det hyggeligt. Oh, ej, den sætter også små fertilized ground med seeds og wheat på. Hvor fedt. Så skal den bare have lov til at køre herop i et helvede stykke tid, og så flytter jeg den derover, og så flytter jeg den derover, og så flytter jeg den derover, og så flytter jeg den herned rundt omkring og ud over det hele. Og så skal man nok til at lave nogle flere fiberkabler, så hvis den skal kunne komme så langt. Nå, men lad os få lavet nogle flere af de der celler, vi skal bruge. Jeg ved ikke, om cellen rører ud af, når det er. Så jeg tror bare, at lave nogle empty nogen, og så kan vi altid lave dem om til det der, den skal bruge, når den er færdig. 10, det må også være rigeligt. Så pum, fik jeg det med. Det er så irriterende nogle gange, så føler man, at det her er sådan inventory, det er så irriterende. Det er en skal. Og det her skal der. Det der skal der. Der. Så fik jeg også skabt. Jeg har skabt mushroom. Med strøm. Strøm og crafting. Okay, jeg ser, jeg har noget fiberkabel heroppe i. Hvor putter jeg resten hen? Der. Så kan vi putte det heroppe i også. Og så er det sådan set bare lige at holde øje med den terraform og se, hvordan det hele skrider fremad. Man kan ikke komme ind i den. Jo. Det ser sgu lækkert ud. Det ser fortryllende ud. Ej, jeg kan også godt lide, den bare arbejder sådan på så meget, altså på sådan en lang skråning. Den virkelig bare går amok og bare... Altså, det ser jo også ud af mere, når det er en skråning selvfølgelig. Det ser bare så godt ud. Det er en dejlig maskine. Jeg sætter lige en fakkel ved den. Jamen, så ved jeg ikke, om vi skal til at lave, måske lave nogle lamper, så vi kan få noget lidt mere avanceret lys frem for det her fakkel lys. Jeg ved ikke helt, jeg synes, at de her fakler, de er sådan lidt gammeldags og kedelige at se på. Også de sidder så fucked, som de gør. Der kan sidde en fakkel der, og en fakkel der, og en fakkel der. Der, der. Det gælder om at forskynde det sted, man bor. Så er sådan en fakkel der, det er sådan en fakkel der, der, der. Der. Sådan faktisk D. Nej, vent, er det den højde der? Der. Så kan jeg fjerne dem her. Og sådan faktisk der. Så kan jeg fjerne dem her. Og den der også. Det der løbebog, den er så irriterende altså. Så lad det være. Og nede på det næste niveau, der har jeg også bare sat faklerne sådan lidt random. Hvor det nu lige passede med, at der kunne være en fakkel. Ja, det ser faktisk okay ud. Og hernede, der sidder de bare sådan. Ja, sådan der. Hernede skal vi også have lavet et eller andet. Altså, jeg har det her rum, som jeg ikke helt ved, hvad jeg skal putte ind i. Det er sådan et gammelt, det var den her MC-reaktor, den stod. Og den var sådan rimelig røvkedelig og irriterende. Og den var sådan bare, altså, den var bare fucked. Det virkede fint nok, men det var bare fucked, så den gad jeg ikke have mere. Men jeg tror, vi stopper afsnittet nu her, og så i næste episode vil vi gå i gang med at terraforme resten af øen. Og eventuelt måske være så flabet at lave en terraform, der laver sneverden hernede eller andet. Jeg ved så bare ikke, om når man så fjerner den, om sneen så smelter igen. Det finder vi ud af. Men tak fordi I gad at kigge med, og jeg smutter nu, og så må I have det rigtig godt derude. Ha-cha-cha-cha.